I dag, der skal Kirstine og jeg ind og løbe sammen i Top for Running et shakeout run. Det er altså dagen før CPH halvmarathon. Og lige nu, der er jeg altså i gang med at lægge alt mit Top for Running grej frem. Vi skal altså have vores race gear på, det vil sige vores tanktop, shorts og race-skoen. Apropos race-sko, så står dem, som jeg skal løbe i, altså her. Et par Alpha Fly 3 i deres helt nye colorway. Og det var faktisk en sko, som jeg havde ret højt på ønskelisten, fordi den er, prøv lige at se den. Den er lækker. Det her er altså ikke de shorts, som jeg skal løbe i. Problemet er, at jeg racer ikke i Nike shorts normalt, medmindre det er en 5, så skal der altså split shorts og singlet på. Men til halvmarathon, der er det altså fusionsløbeshorts, fordi der er to mega gode lommer til gels, saltpiller eller hvad man skulle have med ude på hver side. Og det er altså dem, jeg racer i. Men jeg skal altså have Nike på i dag, så det bliver altså bare dem her. Så jeg snyder lidt. Inden Kirstine og jeg, vi cykler sted ind mod Fældeparken, hvor vores shake-out run det skal foregå, så skal vi lige have lidt morgenmad selvfølgelig. Og ja, Kirstine er lige i gang med at lave vitaminpille også. Men vi har lidt frugt, vi har lidt skyr, lidt kakaomælk, og inde i ovnen her, der kommer også til at være to surdejsboller. De er nemlig dem her. De er de bedste boller, jeg nogensinde har smagt. Så kan I hygge jer derinde. Og jeg skal også lige have klargjort en ordre. Eller det vil sige, det er faktisk to. Der er en, der har købt en enkelt online, og så er der en, der kommer og henter to, som skal bruges til CPH halvmarathon i morgen. Så to ordre er det faktisk. Så det får jeg lige ordre, mens Kirstine laver mad. Så er der simpelthen serveret dagens første måltid. Jeg skal så ikke drikke hele Mathilde kakaomælken, men lidt af den da. Næste stop, Fældeparken. Running. Og selvfølgelig også Mollers Media er her også. De skal jo filme og tage lidt billeder, når vi er ude på vores shakeout run. Og så er der også noget content, vi skal tage bagefter. Nogle billeder og videoer af vores race gear og de nye Alpha Flies. Der skal også tages lidt billeder af dem. Det er altså lidt sjovt det her, fordi der er rigtig mange af dem. Både de svenske, italienske og hollandske ambassadører. Der er rigtig mange af dem, man har mødt rigtig mange gange nu. Så nu er det også sådan, at nå, hvordan går det, og vi krammer, og det er lige før, at vi kysser hinanden på kinden nærmest. Altså, det er gensynsglæden er stor. Det er også det, der er lidt hyggeligt ved at være med. Altså, det er mange gange de samme mennesker, der kommer, og det er også det, der bliver sådan lidt et fællesskab omkring det. Så jeg er super taknemmelig over for Top for Running, for at de gider at have mig med igen. Og man kan sige et eller andet sted, så er det jo jeres skyld. Fordi brugte ikke min rabatkode, så var jeg jo nok heller ikke på holdet. Så tusind tak til alle jer, der bruger Jonas Runner, når de køber et par nye sko. Jeg er ypperlig taknemmelig. Det mener jeg helt fra hjertet. Så kom godteposen simpelthen, og der er simpelthen en masse Alpha Flies hernede i. Så jeg tager den her. Nej, du har allerede. Det kan også være, at jeg skulle tage to, mens de ikke kigger. Jeg har en på ryggen, så jeg må nok hellere lade dem være til de andre. Vi har rykket plads, og det er simpelthen fordi, vi stod over ved FCK, der hvor de går ind. Og det var mega koldt, det blæste simpelthen en halv pelikan, hvor lige her, der er vi sådan lidt mere i læ. Så det er lidt bedre temperatur, det kan jeg godt sige. Så bliver jeg taget video derude. Inden vi løber afsted, så har vi lige en lille cirkel her, hvor vi præsenterer hinanden, fordi der er nogle nye ansigter. Så man siger lige sit navn, hvor man er fra, og hvad planen er for i morgen. Så det er en meget god lille icebreaker. Nogle gange så plejer vi også at lave sådan nogle øvelser, hvor vi skal ind og danse inde i midten og sådan noget. Det er jeg meget glad for, at vi slap på i dag, fordi for det første så kan jeg ikke danse, og det er altid sådan lidt akavet at stå derinde og lave et eller andet underligt. Men ja, det er en god icebreaker også. Vi har lige fået lidt breaking news, og jeg går sådan lidt og overvejer, om jeg overhovedet skal løbe i morgen. Og det er simpelthen fordi Jakob Ingebrigtsen, som jeg også kan se her, han stiller simpelthen til start til CPH halvmarathon. Altså hans første rigtig super hurtige halvmarathon.
Og jeg gider bare næsten heller ikke at se det i retrospektiv, når jeg kommer hjem. Og så skal se det. Jeg vil godt se det live og få alle følelserne, alle oplevelserne. Og når jeg alligevel ved, at jeg ikke har en PR i mig, ej, hvor jeg overvejer bare at blive hjemme og så og se løbet. Det niver lidt i mig, det kan jeg godt sige. Er du klar til i morgen? Ja. Så er turen simpelthen startet. Og Jonathan, som løber der, Jonathan Windfeldt, er jo egentlig også, han arbejder faktisk også for Top 4 Running. Han har sagt, at han tager chancen og pacer. Og det skal altså bare igen, det er check-out run, det skal være helt roligt. Man kan kun løbe for hurtigt på sådan en tur her. Det skal bare, blodet skal bare lige igennem kroppen, og så god aktiv restitution. Der er også en, der er på YouTube der. Han er fra Italien og har en kæmpe YouTube-kanal. Altså, jeg tror, han har 2 millioner subscribers, så ham og jeg, vi står altid og snakker om YouTube og ja, deler lidt insights og sådan noget. Ikke at jeg overhovedet er særlig stor, men det er altid meget sjovt at få et indblik i, hvordan sådan en stor kanal den egentlig fungerer. For det er altså mig en dag, bare vent og se. Ad! Den er alligevel ny, at få en hel flue i øjet, det er alligevel next level, altså ad! Det er også lidt nastigt. Fordi Kirstine nu fik en flue i øjet, så har vi altså mistet resten af crewet, men vi tror, vi har spottet den herover på den her side. Det ligner lidt, de løber derop. Men igen, der er altså også rigtig mange ude at løbe herinde i dag, så nu tager vi chancen og løber derop og kigger, se om det ikke er dem. Det tænker jeg lidt, det er også lidt. Det var en ret stor gruppe. Jeg er simpelthen kommet ned i damegruppen. Igen, det er lige mere at få det til at passe til alle. Så vi lægger hernede og hyggesnakker lidt. Og så er der jo, når vi er færdige her, skal vi lige tage et par billeder og lidt videoer. Og så er det det. Jeg er også blevet spurgt, eller det vil sige, Kirstine er blevet spurgt, om vi i morgen ikke, når vi står på startstregen, vil byde velkommen til sådan Top 4 Running og sige, hvad det er, vi skal. Det har vi selvfølgelig sagt ja til. Jeg kan godt lide at være foran kameraet, ja. Se lige et flot syn, det her det er. Au! Ej, jeg kan altså ikke løbe forbi. Ej, den er kort. Ej, det er godt. Her kommer Jakob løbende, han skal lige op og filme sin kæreste. Jeg måtte simpelthen lige prøve at løbe lidt stærkt i Alpha Fly 3 her. Det har jeg ikke prøvet før, så jeg skulle lige mærke, hvordan den føles. Så jeg tog lige 400 meter i ja, 3.20. 3.15, og den er vanvittig hurtig. Jeg ved ikke hvorfor, eller om det er bare oppe i hovedet. Jeg synes faktisk, den er lidt mere responsiv end Vaporfly. Altså det er som om, at jeg har virkelig lyst til at løbe sådan her og hoppe. Den er meget, meget bouncy. Og det er ret lækkert. Jeg kan faktisk godt lide det. Så ja, nu må vi se, hvad der sker i morgen. Så far, så tænker jeg faktisk, at udstyret, det er godkendt. Så er der snacks, der er lidt proteinbar, vand, Vitamin Well og så selvfølgelig lidt bananer. I anledningen af i dag, så tager vi altså en Vitamin Well Recover, og den er altså også med hyldeblomst og fersken. Skål! Det kan jeg bare, at de andre er godt nok på vejen. Det er mig, der har så brugt ind for mig. Det er jo ikke så godt. Og der kan I se, det er sådan nogle rigtig gode snacks, ikke? Proteinbar til at genopbygge musklerne. Vi har kulhydrater, carb-loading. Vi har Vitamin Well til vitaminer, mineraler, væske. Ej, nu tabte jeg min banan. Amen, altså. Den kan jeg altså ikke spise. Min pointe var også bare, at der var gode snackser. Vil du sige noget? Nej, jeg vil ikke sige noget. Du vil ikke sige noget? Nej, ingenting. Prøv at se, der har vi simpelthen rosinen i pølseenden. Så kunne du være, hej Mohammed, giv mig lappen. Nu er planen, at vi skal skyde lidt content. Så dernede, der står vi alle sammen, eller alle dem, som har Alpha Fly sko på. Der er desværre 2, der ikke har modtaget deres endnu. Så de kan heller ikke løbe med, desværre. Så vi løber hernede fra den vej, hele vejen derned. Og så tager vi nogle videoer og nogle billeder af... Ja, det, vi skal, eller vi løber, hedder det. Så de har altså også gjort klar, og
Vi blev fik at vide, at vi skal kun have Nike på, og så kom Allan simpelthen med et par sokker. Så vi gør lige sådan her. Sådan, Allan. Sådan. Jeg tror, vi skulle løbe en stride, så siger Christina lige pludselig, ja, jeg kan sgu ikke følge med. Så jeg ved ikke lige, hvad ideen var, men det hele det blev bare kørt over, så vi løb faktisk rimelig stærkt. Anden omgang her, det gik noget bedre. Tempoet det var lidt længere nede, så det var lidt nemmere at blive samlet som en klump. Og den video, din vi skyder her, er egentlig bare lidt i dag, lidt på race day og lige lidt efter. Så det er sådan en, hvad skal man sige, en recap-video af weekend med Tough for Running i København. Så de plejer de at lave for alle de der løb, når vi er rundt omkring i verden. Nu er planen, at vi skal ind til CBH Halvmarathon Expo og hente vores startnummer. Det er vi en lille gruppe, som ikke har fået hentet endnu. Så vi kunne lige så godt gå sammen herind. Og vi er faktisk mere eller mindre, fordi vi er over Fælledparken. Så ikke mere end 800 meter fra, der er Expoet. Første step, det er at hente sin t-shirt og posen, vi kan fylde startnummer ned i. Og som I kan se, så er Christine her også. Da hun meldte sig til, der kunne man altså ikke få flere kvinde t-shirts, så hun har altså fået en mande t-shirt. Så den kan jo selvfølgelig også godt passe, ellers så har jeg to. Det er jo ikke helt nulemt. Så kom Jakob og Lovisa, det var dem vi stod og ventede lidt på, så nu er vi altså på vej ind for at hente vores, vores startnummer. Og når man kommer ind, så er bare skarpt højre sving helt ned for enden på bagerste væg, der, altså der man kan hente sit startnummer, eller der hvor det bliver lavet. De sætter jo chippen ovenpå startnummeret, så bare stå her og vente indtil vi kan komme helt op. Nu skal vi lige have taget lidt Insta-husband-billeder, kan vi se her. Det er simpelthen behind the scenes. Og hvis vi kigger herop, så er altså CBH-ruten der også fra start til slut. Nu går turen simpelthen bare hjemad, og så skal vi hjem. Luft Marley. Så skal vi have noget mad på et tidspunkt. Så selvfølgelig bliver en pizza. Nu er det frokosttid. Og som jeg sagde, den står altså på pizza. Halløj! En helt simpel pizza, ingen chili, så det er bare lidt skinke, tomatsovs og pepperoni. Jeg tør simpelthen ikke at spise chili dagen før et race, og heller ikke for mange krydderier. Det skal gerne bare være simpelt som overhovedet muligt, så det er let at optage, og at maven den ikke lige pludselig vender sig, og ej, det er ikke godt. Nu Christine, jeg er egentlig i gang med at lægge alt klar til i morgen på bordet. Det er meget godt at gøre, også fordi man ligesom forventer, hvad det egentlig jeg har brug for, og alt det ligger klar. Så i morgen, når man vågner klokken ret tidligt, så er det altså ikke der, man skal tage de helt store beslutninger, det er egentlig bare at pakke alt det der ned, tage tasken på ryggen, afsted ind mod Fælledparken, og så er man i gang. Så det kan anbefales at gøre alt det her dagen før. Stil carboracen klar, læg alle de gels frem, man skal bruge, pak salt og koffeinpiller, tøj, skiftetøj, alt sådan noget. Sådan så at i morgen, det skal bare køre på skinner. Planen er at tage 3 gels. Og jeg har bare taget den nemme tilgang, og det er at hoppe ind på Løbeakademiets hjemmeside, og så gå ind under energiberegner, så få min egen energistrategi. Så 3 gels, 2 saltpiller. Saltpillerne, jeg tager bare en lige før start, og så er det sammen med en koffeinpille. Men ellers, så følger vi planen til punkt og prikke. Og Marley, hun er åbenbart også med til at pakke. Hun skal lige op og inspicere det hele og se, hvad er det egentlig, der er heroppe. Hun synes, de her gels, de er meget sjove. Det kan være, at du også skal have en gel, Marley. Skal du også have en lille gel? Og der har vi 100 gram carbo-race til i morgen. Og saltpillen. De andre piller, de ligger herovre. Dem tager jeg med dig ind og tager før race start. Helt præcist. 20 minutter inden. Det er sjovt. Tidligere dag, der var jeg ikke rigtig nervøs. Men nu kan jeg godt mærke, at nu er nerverne så småt begyndt at snige sig lidt ind på mig. Det er begyndt at gå op for mig, at det er jo faktisk lige om lidt, jeg skal ud og give den gas, og den får 100%. Alt det bliver simpelthen efterladt på start- og målstregen. Jeg skal ikke have noget energi tilbage, når jeg kommer ind i mål. Så det er planen. Tiden. Alt fra 1.10 til 1.18. Altså det kan simpelthen gå begge veje. Jeg kan vågne og have super gode ben. Jeg har ikke lavet helt så specifik træning hen imod CBH Halvmarathon. Så jeg kan næsten heller ikke forvente en PR. Eller det vil sige, det gør jeg ikke. Men
den får, hvad den kan trække, og så må vi se, hvad det bliver til. Så tusind tak, fordi I har set med, og husk selvfølgelig at give videoen et kæmpe like. Og send mig en masse god energi til i morgen. Og så ses vi bare til en race day Copenhagen Half i morgen. Hej.